Hvad så det allesammen? Det er KVTS her, og velkommen tilbage til en ny video på min kanal. I dag spiller vi med Roblox Adopt Me, og som I måske kan se på titlen, så skal vi overraske Katrine i dag med hendes drømmehus i Roblox Adopt Me. Men jeg vil starte ud med at sige, at hvis I er nye på kanalen, så håber jeg selvfølgelig, at I subscriber. Og hvis I kunne tænke jer at se mere af det her, så håber jeg selvfølgelig, at I smider videoen et like. Men som sagt, titlen det er, at vi overrasker Katrine med sit drømmehus, hvilket vil sige, at vi i dag skal bruge rigtig mange penge. Okay, måske ikke rigtig mange penge. Vi skal bruge nogle penge, fordi lige nu, der er vi i mit hus. Men vi skal altså ud og købe et nyt hus til Katrine, som så er mit eget hus. Men vi giver det til hende. Eller det kan vi ikke. Men vi indretter det, og wow, der er en fest herude. Hold da op. Okay, vi ændrer huset. Vi skal finde ud af, hvilket hus vi skal købe til Katrine og indrette. Så det, der kommer til at ske, det er, at vi simpelthen skal indrette et hus til Katrine, som selvfølgelig skal være så pænt og indbydende som overhovedet muligt, sådan så Katrine for alvor kan føle sig hjemme, så det er, at hun tænker, nøj, sikke en gave. Så hvis det her, det lyder som noget for jer, husk selvfølgelig at smide videoen et like, og vi skal have udset os det hus, vi godt kunne tænke os at købe til Katrine. Der er lidt forskellige hus. Jeg tror faktisk ikke, hun selv har et træhus, så det kunne egentlig godt være, at vi skulle købe et træhus til hende. Vil det være en dårlig idé? Det er et rigtig godt spørgsmål. Okay, ved I hvad, drenge og piger? Jeg tror måske, jeg har fundet ud af, hvilket hus jeg godt kunne tænke mig at købe til Katrine. Og det er ikke rigtigt et hus, for vil man kalde et slot for et hus? Det tror jeg ikke, man vil. Jeg tror, man vil kalde det et slot, og jeg tror teknisk set ikke, at et slot er et hus. Men lad os købe det. Vores helt eget slot, det skal have en ny farve, fordi alle ved, at Katrine, hun elsker pink. Så lad os finde noget, der er pink. Det her er pink. Okay, så det er taget, der ligner sådan en rigtig flødeskumskage. Jeg ved ikke, om flødeskumskager er pink. Det er de nok ikke, fordi det vil være lidt underligt. Så nu har vi det her hjem, vi skal have indrettet. Jeg tror, vi starter ud med at fjerne rigtig mange af de her ting. Fordi der er ikke noget mere nederen, end at flytte ind i et hjem, der allerede er indrettet. Det tænker jeg personligt ikke, jeg vil. Jeg vil ikke købe et hus, og så købe et færdigt hus, og så bare... Det ved jeg ikke. Jeg ved ikke, hvad jeg siger. Jeg siger bare i hvert fald, at vi i første omgang lige starter ud med at få fjernet alt det her. Men vi har i hvert fald fået ryddet første eller stueetagen og første sal. Så vi er rigtig godt på vej. Vi mangler bare lige den øverste etage her. Og jeg ved ikke rigtigt. Det kan godt være, at jeg måske lige venter lidt med den, fordi den er egentlig fint nok indrettet. Og jeg tænker, at vi godt kommer til at bruge en del tid hernede alligevel. Så jeg ved ikke, om vi når hele vejen op til toppen. Ellers så må vi lige se. Jeg tænker i hvert fald, at vi skal have sådan lidt, ikke nødvendigvis sådan noget prinsessehejs, fordi det er ikke lige mig. Men det skal selvfølgelig også være noget, der overrasker Katrine, som hun bliver glad for. Og hvad er det her? Okay, det er sådan lidt trippy at se på. Og det, nej. Jeg tænker i hvert fald, det er den farve, vi skal ud i, men jeg ved ikke helt. Det er måske også sådan lige lidt voldsomt, når man træder direkte ind i et hus, at der så bare er enhjørninger på væggene. Jordbær. Det kunne være, at vi går ovenpå her, og så måske smider et eller andet lidt vold. Oh, der er ikke toiletter. Der skal ikke toiletter på væggene da. Det skal der da ikke. Ja tak. Den snupper vi herop til. Jeg ved ikke rigtig, hvad der skal være i de her rum endnu. Jeg tænker i hvert fald, at vi skal have sådan noget pet pleje, halløj, hernede, måske. Det kunne altså være lækkert, hvis man også kunne smadre væk, men det kan man altså ikke. Men jeg tænker i hvert fald hernede, der skal være så lidt mere... bobler. Nej. Og det er fedt. Katrine vil have det, men jeg synes, det er fedt. Den tager vi. Nu har vi i hvert fald købt den. Så det er super. Det ligner lidt en fisk, en regnbueøre. Det er lige sagen. Det tænker jeg skal være sådan en petpleje, fordi jeg ved, Katrine, hun går rigtig meget op i dyr. Så har vi ligesom sådan to petrum. Hvor der vi ligesom skal indrette til, at der kan være pets, der har det godt, får noget vand, noget mad og noget at drikke. Det er vand og drikke, det er det samme. Så vi skal få noget gulv herude til. Jeg tror måske, vi går med det her gulvtæppe. Det kunne faktisk se meget fint ud. Men som sagt, vi skal lige have indrettet de her inde som sådan et petrum anart. Og jeg tænker, vi starter ud med at udstyre væggene med et rimelig stort spejl. Sådan så det er, wow, ikke lige der, så vi ikke kan komme igennem. Nej, det skal være her på væggen. Så det er, at dyrene tænker, wow, vi er udenfor! Og så er de i virkeligheden indenfor, ikke? Lidt nederen for dem, men ja, det sparer også ligesom nogle det ved jeg ikke, nogle dadler, I guess. Jeg har startet lidt på at lave sådan lidt natur herinde, tænker jeg. Sådan så det er, at det ligner, at de er udenfor, uden at være udenfor. Jeps. I de her tider, så er det altså vigtigt at holde sig indenfor en gang imellem. Men nu har de i hvert fald
lidt af et bjerg, tænker jeg. Jeg tænker i hvert fald godt, man kunne kalde det her et bjerg. Eller en bakke måske. Nu ved jeg ikke rigtigt, hvad vi skal kalde det. Det ene eller det andet. Det må være op til jer. I vurderer, er det et bakke eller et bjerg? Skriv en kommentar. Hvad vil I kalde det? Et bjerg eller en bakke? Men så tænker jeg i hvert fald, at vi skal have placeret noget vand herop til den. Det er mad, det her. Det er ikke vand. Men så placerer vi noget vand herover til dyr, sådan så de kan sådan rigtig få noget vand. Jeg har fundet ud af, fordelen og ulempen ved det her, det er, når der er lyst, så er der rigtig lyst. Når der er mørkt, så er der rigtig mørkt. Jeg tænker også, det er vigtigt, at petsene kan sove herinde. Så derfor så placerer vi altså også en seng herinde. Og jeg synes faktisk, det begynder at ligne lidt. Det er ikke det største rum til pets. Så det gør selvfølgelig også, at det er lidt vanskeligt at få det hele til at passe ind. Men jeg tænker alligevel, at det går meget fint an. Vi skal også have et bathtub. Og jeg ved ikke rigtig, hvad for net vi skal vælge. Fordi de skal selvfølgelig også have et sted, hvor det er, de kan spille klaver. Og jeg tænker, at det bedste vil være, hvis man kan kombinere de to. Jeg har lidt fundet ud af, at det kommer ikke rigtig til at fungere, fordi pianoet fylder for meget. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg har sådan en eller anden underlig fascination af badekar, der hænger på væggen. Og det er selvfølgelig ikke super praktisk, fordi så rører vandet ud. Men jeg synes bare, det ser rigtig godt ud, specielt om natten, fordi det lige så op og ligner lidt sådan en portal af en art. Så derfor så kunne jeg godt tænke mig ligesom at bruge det. Men vi skal selvfølgelig få det inkorporeret lidt i vores tema, vi har i det her dyreområde. Så derfor så skal vi også placere sådan nogle her blokke omkring. Jeg ved bare ikke lige helt, hvordan vi skal gøre endnu. Jeg tænker måske, vi bruger bricks for ligesom at få det til at passe lidt ind i stilen. Jeg tænker lidt, sådan noget i den her stil vil hun sikkert blive rigtig glad for. Så er der sådan lidt, jeg ved det ikke helt. Lad os lige prøve at se. Ja, det kan godt være, vi skulle vente den om en gang. Sådan der. Prøv måske, det vil være lidt bedre. Lad os prøve at sætte os. Ja, det fungerer meget bedre. Det ser lidt underligt ud, men det fungerer. Jeg fjernede også pianoet, fordi det fyldte for meget, så jeg tænker, vi placerer det under trappen i stedet for. Men I skal selvfølgelig også lige huske på, at i slutningen af videoen, så finder vi Katrine frem, og så får hun lov til at se, hvad vi har lavet til hende. Så husk selvfølgelig at se videoen til enden. Det vil jeg selvfølgelig anbefale jer altid at gøre. Men i denne her omgang, så er det for os lige at få Katrines reaktion med. Så I advarer. Men jeg tænker, at vi placerer pianoet her under trappen. Jeg kunne godt tænke mig måske at lave sådan en lille hyggelig spisestue eller et eller andet her. Så man kan sidde og spise, og så kan man kigge på sit pet herinde, som har det godt. Så lad os få fundet et bord. Jeg kunne godt tænke mig at få brugt et rundt bord, for jeg kan virkelig godt lide runde bord i det her. Men jeg bruger dem ikke så tit. Det gør jeg ikke. Jeg tænker, at vi laver den her lille spisestue sådan her. Den er dejlig hyggelig, og lige i Katrines ånd, tænker jeg. Sådan dejlig, dejlig lyserød-agtig. Ja, det kunne faktisk godt gå an. Men så tænker jeg også, at vi er færdige hernede, og så smutter vi ovenpå. Så nu har dyrene det rigtig, rigtig godt, hvilket selvfølgelig er super vigtigt, og noget, vi har i fokus. Og her kan man så sidde og spise, og samtidig holde øje med sin dyr, hvilket selvfølgelig også er super vigtigt. Og så tænker jeg, at vi går ovenpå, hvor vi så kan lave et køkken. Og så er der selvfølgelig det her soveværelse ovenpå, som jeg ikke tænker, vi rører super meget ved i dag. Det ved jeg ikke. Det kan være, at vi gør noget mere på et andet tidspunkt. Men der er faktisk to næsten identiske rum forhold til nedenunder. Bare modsat. Så det kunne godt være, at vi laver et køkken herinde, I guess. Det tænker jeg i hvert fald vil være oplagt. Så har vi i hvert fald fået styr på gulv og vægge. Og det er selvfølgelig ikke lige det klassiske look, man har i køkkener. Men jeg tænker alligevel, at det her det vil være til at kunne arbejde lidt med. Så jeg tænker i hvert fald, at vi lige får fundet et gulv herind til. Og så tænker jeg sådan for alle, hvor jeg kan få arbejdet lidt på køkkenet. Det var egentlig meningen, jeg ville arbejde på køkkenet, men jeg har egentlig fået lavet stuen mere eller mindre færdig, føler jeg. Der er rigtig fin mulighed for at sidde her. Jeg har egentlig lukket den her af, så det ikke er en dør, men et vindue, så man kan stå ude i køkkenet og holde øje. Det var egentlig meningen, jeg ville have placeret sådan nogle bricks for ligesom at lave det til en mulighed, men det var ikke rigtig muligt. Så derfor blev det en glasvæg, og det synes jeg egentlig også fungerer super fint. Men så mangler vi stadig at få styr på et køkken. Og så skal vi selvfølgelig overraske Katrine med hendes helt nye drømmehus. Og det glæder jeg mig rigtig, rigtig meget til. Det håber jeg selvfølgelig også, at I glæder jer rigtig meget til. Så hvis der ikke glæder jer, husk selvfølgelig at smide videoen et like. Det vil jeg sætte rigtig, rigtig stor pris på. Men jeg skal i hvert fald lige have fået lavet et køkken, før jeg for alvor får hentet Katrine, så hun kan tage et kig på, hvad vi har fået lavet til hende. Okay, drenge og piger, jeg tænker, at vi lige tager et kig på, hvad jeg har fået bygget, inden at vi får hivet Katrine herind. Så vi starter ud med at komme ind hernede, og jeg har fået placeret sådan en her krabat, sådan så det kommer ind, og så er det lidt cool. Og her, der har vi selvfølgelig vores lille petrum, hvor at de kan bade, sove og spise. Jeg ved ikke, om jeg har glemt noget, men de kan i hvert fald spille på klaver herover, hvis de skulle have lyst til det. Her har vi så vores lille spisestue, slash, jeg ved ikke, hygge. Aftens måltidshyggerum.
hvad hedder det, en spisestue. Det tror jeg. Heroppe, der har vi så vores lille stue, hvor man kan sidde her og se fjernsyn. Så jeg placerede sådan en her. Det er måske lidt underligt, men jeg tænker alligevel, at den var lidt sej. Og så har vi den her lampe, der virkelig, virkelig lyser rummet op, hvilket selvfølgelig også er super cool. Og så har vi selvfølgelig også et fjernsyn her. Og så har vi et lille spisestue. Ja, det er måske lidt mere en spise. Jeg ved det ikke. Jeg ved ikke, hvad vi skal kalde de forskellige ting. Men der er i hvert fald meget hyggeligt her. Og så har vi et rigtig fint køkken. Jeg er faktisk super tilfreds med det her. Jeg synes, det er meget minimalistisk, men også super cool. Man kan måske sige, at der mangler en ovn. Men der er et køleskab. Og hvis man nu er med... Jeg ved det ikke. Og så er der et glasvindue her, som gør, at man kan kigge ud i stuen. Hvilket jeg synes er super hyggeligt. Og ovenpå har jeg lige gjort lidt ved at farve nogle ting pink. Men ikke super meget. Og der er selvfølgelig et toilet. Det er faktisk super heldigt, at der er et toilet, fordi det havde jeg fuldstændig glemt, at der også skulle være. Så det er godt, at der var det i forvejen. Men jeg tænker i hvert fald lige, at jeg får fundet Katrine, så vi kan tage et kig på det her sammen. Åh, vent. Hvad var det, der dukkede Katrine op? Der var i hvert fald hendes hus. Lad os prøve at se, om vi kan finde hende derinde. Hej, Katrine. Hej, Mathias. Har du været til frisøren? Ja. Jeg har en overraskelse til dig, Katrine. En overraskelse? Seriøst? Ja, fordi jeg ved ikke, om du er klar over det her, men du har alt for længe, aldrig nogensinde faktisk, men du har alt for længe brokket over, at du ikke har dit drømmehus. Så jeg har taget sagen i egen hånd. Jeg har kontaktet alverdens handyman. Primært mig selv, faktisk. Og så har vi fået lavet dit drømmehus. Så hvis du bare lige følger efter mig... Oh my god, mit drømmehus! Ja, dit drømmehus. Så hvis du følger efter mig, så får du lov til at tage et kig på det. Kan du lige tage nogle bind for øjnene? Så har jeg bind for øjnene. Okay, så Katrine, du har bind for øjnene nu, og så skal du bare følge med mig. Tag mig i hånden. Kom. Ja. Kan vi ikke lige gå op i et eller andet køretøj, for ellers så går det ikke. Katrine, du er med, så nu fører jeg dig hen. Du har stadig bind for øjnene, ikke? Du kigger jeg ikke, vel? Jeg kan ikke se noget. Godt. Okay, vi skal hoppe af nu. Hop af. Ja, au. Hvorfor ligger jeg på jorden? Det ved jeg ikke. Hvad laver du? Du skal ikke fjolle rundt på jorden. Må jeg tage mit binder af? Nej, du skal indenfor først. Bare gå lige ud. Okay, jeg er gået lige ud. Du skal lige tage bindene af, Katrine, så du kan se. Tør jeg? Det håber jeg da. Okay, øjeblik. Jeg har taget bindene af. Jamen, velkommen til dit nye drømmehus, Katrine. Wow, der er regnbuefarver. Det er faktisk regnbueøret på væggene. Er det en date, du har inviteret mig på, Mathias? Afsløret. Er det? Ja, et okay. Lys på et bord. Nej. Er det vores tjener? Det tror jeg. Det, kan du komme med noget røde laks? Røde laks? Nå, okay, hun henter røde laks. What? Det var ikke planlagt. Okay. Så, wow. Det her, det er så entréen i vores... Hvorfor er der et hjerte i luften? Der manglede noget lys, og jeg tænkte, at det var en kærlighedserklæring til dig. Så derfor, hvorfor er den her væg blå, når de andre er regnbuefarvet? Katrine, det er feng shui. Kom med ind og se petrummet. Ja, jeg synes, der er en mega nice detalje. Hvad så? Der er ikke nogen døre. Det er sådan totalt Katrine-agtigt. Jamen, nej, det er fordi, at jeg synes ikke rigtigt, at der... Altså, det er dyrerum. Der skal ligesom ikke lukkes inde. De skal have lov til at gå frit, ikke? Så her, der kan de tage et bad, hvis de skulle have lyst til den slags. Hvor kan de sove? Der var... Nå, det her... Herinde, der er der et sted, de kan spise og drikke, og så kan de lægge sig her ind i huset og sove. Nå, det er cute. Og så kan de også få lov at bestige et bjerg / bakke, afhængig af, hvad folk synes, det skal være. Så, ja. Prøv at se her, du skal bare... Nå, hvor er det sødt, det her. Det er og lige det lejner. Kan jeg godt lide. Det er lige mig, det her. Ja, det tænkte jeg nok. Nu bliver det nat. Prøv bare at se en hyggelig belysning, der er i loftet og sådan noget, ikke? Nå, hvor er det cute. Men, der er mere til det, Katrine. Kom med ovenpå. Kom med ovenpå. Der er cute end. Det her er din stue / her, hvis du går herind, så er der køkken. Køkken. Åh, det er sådan helt diner. Ja, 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 ja. Lige præcis. Nå. Så kan vi sidde her og kigge hinanden dybt i øjnene. Mens ej, da du sagde, at du havde købt mit drømmehus, så tror jeg virkelig ikke, du ville blive pæn. Wow, jeg er en handyman. Ej, og så er der et køkken herinde, hvor der du kan have et køleskab og noget mad. Selv knivene er lyserøde. Ja, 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 ja. Selvfølgelig. Wow, det er totalt Catrine-farver. Det er nemlig rigtigt. Wow. Ej, hvor det... Nå, ej. Hvor er det sødt. Det er spisbord. Så kan vi kan også tage på date her. Ja, der er bare ikke nogen lys på bordet, desværre. Hvad? det er for farligt i forhold til den der lampe... Ja, hjertespejlet. Det er for tæt på. Ovenpå er der et soveværelse, men... Og hvad er det? Prøv at se den her. Hvad så? Hvad er det her for? Hvorfor er den her gennemsigtig? Det er et fjernsyn.
Den er sådan helt... Jamen, det er fordi, det faktisk er en projektion. Det er rimelig mega blæret, det der. Det er nemlig mega, mega blæret. Det er jo ikke for sjovt, det er dit drømmehus. Men prøv at lægge mærke til, du har faktisk sådan en indvendig terrasse indenfor. Indvendig terrasse? Jeg ved ikke. Hvad hedder sådan en der? Nej, præcis. Så kan du gro planter på den eller sådan noget. Og så heroppe, så er der dit soveværelse, hvor det er, at du også har mulighed for på et tidspunkt at ligesom give dit eget indtryk, sådan så det er, at du får det, som du gerne vil have det. Så jeg kan selv indrette det her. Ja, så det var slet ikke, fordi jeg slet ikke nåede til det. Det var fordi, at jeg synes, at du også skulle have lov til at sætte dit præg på dit drømmehjem, jo. Jeg gør lige den her seng. Det er godt, fordi den har altså også været dyr. Den har været rigtig dyr, den har kostet kleiner. Men herude, der kan du... Jeg prøver igen. Der kan du lave magi. Der kan jeg lave piller. Her lever... Jeg ved ikke, om det kan stå der. Nej, okay. Her lever Catrine Jr. Fordi baby det, mig. Ja, baby. Så når jeg lige har lyst til at være baby, så kan jeg sove herinde. Yes, baby K. Baby lige præcis. No. Så jeg håber virkelig, du har kunne lide det her drømmehjem, Katrine. Hvad er det for et hjem? Det ser du udefra. Det er faktisk... Nej, det er rigtigt, du havde bindt for øjnene, da du kom. Men det er faktisk en sjov historie, fordi det er faktisk slet ikke et hus. Er det ikke et hus? Hvad? Hvis det ikke er et hus, hvad er det så? Det er da et slot! What? Ja, et slot. Du er nu ejer af et slot, Katrine. Så skal jeg næsten have en krone på. Har du råd til sådan en? Ved du, hvad sådan en koster? En krone? Lige præcis. Nej, wow. Så har du en krone og alt muligt. Ja, jamen, den har kostet altså. En krone. Det var billigt. jeg har den her. Det er næsten det samme. Det er en prinsessebi. Du er nu Askepot. Det er Askepot er min yndlingsprinsesse. Det er godt. Men jeg håber virkelig også, at du var tilfreds med dit nye drømmebolig. Det er virkelig taget... Det var virkelig en overraskelse. Det havde jeg altså ikke regnet med. Jamen, det har virkelig også taget lang tid, og jeg håber virkelig, at du kunne lide den. Men, dreng og piger, jeg håber også virkelig, at I har kunne lide det. Og hvis da I har det, så håber jeg selvfølgelig, at I smider videoen et like. Hvis I endnu ikke har subscribet, så vil jeg selvfølgelig anbefale jer, at I gør det. Og husk selvfølgelig også at gå ned og tjekke Katrine ud. Det vil jeg blive glad for, det vil hun blive glad for, og det vil I også blive glad for. Så, dreng og piger, jeg håber virkelig, I har nyttet sig med. Vi ses. Hej, hej. Hej.